Hej til YouTube, det er mig Alfred. Jeg har stop. Og nu er vi ude i skoven. Og det er dejligt. Det er dejligt, det næsten er løvespringstur. Og der er en gynge, som Stoffer lige vil gynge på. Med vores eget sindssygt træk, tror jeg. Er det det der? Ja, okay. Det er det, min ven Adam lærte mig. Og så har jeg lært mine venner det. Okay, så. Der er 2. Hvor er dramatisk. Og min trøje. Okay, Stoffer. Se, det her skoven, og det er rigtig, rigtig sjovt, fordi det er en skov. En masse animaler. Og en hule, som ikke er en hule mere. I hvert fald ikke en, man kan være i. Og ja, dejligt. Stoffer, nu skal du filme mig, mens jeg klatrer op i det træ. Her. Jeg filmer. Og det er rigtig varmt, selvom det ikke ser sådan ud. Er du ikke snart færdig med det der, Alfred? Er det han? Der! Ja. Når det bliver maj, kommer der en. Og det er snart maj. Jeg står mig lige ind på det. Vent lidt. Ja, det er det. Det kravler om på det andet træ. Hvor blev jeg af? Nå, det forsvandt op i træet. Som I kan se, kravler alt foran rundt. Glad og tilfreds. Vi står ind på ham. Skal jeg ikke jage dig med en pind eller et eller andet? Det bliver sejt. Og nu skal jeg se Stoffer jage mig med en pind. Yes. Hele vejen igennem skoven. Og der er vist en god pind her. Ja, for helvede. Som du kan slå på mig med. Eller bruge som stok. Giv den med den. Den her. Ja, jeg ved det. Jeg bliver jagtet! Hallo, min sko sidder ikke ordentligt på. Time out. Sådan. Overgiv dig. Mit bro. Lige hvad der manglede. Overgiv dig.
sagde drengen på den anden side af kløften. Bro, det tør jeg ikke gå over. Ser du, altså, jeg er allergisk over for fruer. Okay, jeg er snart oppe. Jeg er allergisk over for fruer. Og jeg er snart oppe. Nå, det må du ikke. På den anden side. Bare. Af den her kløft. Han kommer til mig! Han kommer på mig! Okay, jeg er død. Overgiv dig. Aldrig i livet, jeg overgiver mig. Hvor kan man sidde til sådan? Det bedste, jeg kan gøre nu. Jeg tror, at han har givet op. Nej. For fanden. Hvor skulle jeg falde? Okay. Jeg ved sgu ikke, om jeg har givet op. Om han har givet op. Men jeg er temmelig forpustet, og han er stadig efter mig. Det kan jeg mærke, han er. Så er den kløft. Hvor fanden han kommer. Du tager mig. Okay. Det er temmelig svært at gå ned her. Men hvis man er professionel, går det meget lettere. Men jeg er uheldigvis ikke professionel. Fuck det svært. Nå, men YouTube, det var slut på den her video. Hej.